Hej, det er Jesper Bergstrøm fra jesperbergstrøm.dk. I dag har jeg valgt at fortælle om et emne, jeg synes, der er meget, meget spændende. Det er nemlig succes. Hvad er det, der gør, at nogle mennesker har succes, og andre mennesker ikke har succes? Der er selvfølgelig rigtig mange faktorer, der påvirker, om vi har succes eller ej. Men en af de ting, som jeg har lagt mærke til, når jeg arbejder med mennesker, når jeg studerer inden for den positive psykologi, så er det, at ekstremt meget af vores succes, det er baseret på vores overbevisninger om os selv, og vores overbevisninger om det, vi skal lave, og vores overbevisninger omkring andre mennesker. Så det handler meget om vores mindset, altså vores tanker. Så har du nogensinde undret dig over, at der er nogen måske i din egen virksomhed, der laver fuldstændig det samme som dig? Lad os sige, at du er inden for salg, der sælger meget mere end dig. Har du lagt mærke til, hvorfor det kan være, at der er nogle mennesker, der har meget mere succes, der i princippet har fuldstændig de samme kompetencer som dig? Jeg har da tit undret mig over det selv, men jeg har fundet ud af, at det har ekstremt meget at gøre med vores mindset, og hvad vi tænker om os selv, vores egne kompetencer. Så den her model, den illustrerer egentlig meget godt, hvad det er, jeg taler om her. Lad os nu antage, at du er sælger i en virksomhed, og du fortæller dig selv, at det er også finanskrise i øjeblikket, det er også svært, folk har ikke nogen penge, og der er måske andre produkter end mit, der er meget bedre. Så har du allerede en overbevisning om, at du ikke vil klare dig selv særlig godt. Så det vil sige, at hvis du har en overbevisning om, at du ikke vil lykkes med det, du gør, fordi du bilder dig selv ind, at andre folk ikke har råd til at købe dit produkt, eller de faktisk slet ikke har pengene, jamen så er det meget, meget sjældent, at du får nogle gode resultater. Så hvis vi følger den her succesmodel, som jeg kalder den, helt slavisk, så kan man sige, at hvis du har fortalt dig selv, at du ikke er særlig dygtig til at sælge, eller du ikke er særlig dygtig på en golfbane, så er der altså ikke særlig stor sandsynlighed for, at du kan udnytte det potentiale, som du egentlig har i dig, hvis du ikke tror på det. Det vil altså sige, at hvis du ikke tror på, at du kan sælge, så går du heller ikke ud og tager telefonen og ringer til kunderne minut for minut for minut og bliver ved, indtil du får succes. Nej, så sker der det, at du måske sætter dig ned og siger til dig selv, ja, men hvorfor skulle jeg overhovedet ringe, hvis de ikke gider købe et produkt alligevel? Og så får du ikke nogen særlig gode resultater. Og det, der så til sidst sker, det er, at hjernen fortæller dig, ja, hvad sagde jeg? Jeg sagde jo til dig, at du ikke kunne. Så en måde, vi kan gøre det på, det er at overbevise os selv om, at vi faktisk godt kan. Og det vil jeg fortælle noget mere om på et andet tidspunkt. Men hvis vi overbeviser os selv om, at vi faktisk godt kan, så kan vi udnytte vores potentiale langt bedre. Og så tager vi altså også telefonen og ringer ud til kunderne og bliver ved, indtil vi får nogle gode resultater. Så hele kernen i den her model handler om din egen overbevisning omkring, hvad du kan, hvad andre mennesker tænker om dig, og hvordan du tolker forskellige situationer. Så det handler om at bruge dit mindset og tænke positivt og optimistisk og konstruktivt og tro på, at du godt kan lykkes med det, du godt vil lykkes med. Så succesmodellen, have det rigtig godt og held og lykke med den. Hej.